Jamen, god hej alle folkens, og velkommen tilbage til kanalen, eller velkommen til kanalen. Det er Tobias, og jeg er svært her på kanalen. Og vi skal i gang med noget mere Lego Star Wars. Vi skal lige fortsætte et spil her. Bekræft indlæsning. Kan vi godt. Og som sagt, sidste gang der fik vi jo spillet igennem Phantom Menace. Den usynlige fjende på dansk. Så næste vi skal i gang med, det er selvfølgelig Attack of the Clones eller Klonernes Angreb. Så lad os da bare gå i gang her. Vil du starte episoden? Ja, selvfølgelig vil jeg gerne starte episoden. Hallo, vi skal spille. Ej, jo, ingen altså. Det er ikke det, de siger. Og igen, som sagt, ingen musik. Vi skal selv tænke os til musikken. Da, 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 da. Okay, godt så. Episode 2. Klonernes Angreb. Tobias, din tosser. Der er uro i det galaktiske senat. Adskillige tusinde stjernesystemer har erklæret deres intention om at forlade republikken. Denne separatistiske bevægelse, der er ledet af den mystiske Greve Dooku, har gjort livet surt for det begrænsede antal Jedi-ridder, der forsøger at oprette fred og orden i galaksen. Senator Amidala, den tidligere dronning af Naboo, vender tilbage til den galaktiske senat for at stemme om det vigtige emne om at skabe republikkens hær, som hjælp til de overvældede Jedi-ridder. Det er nemlig rigtigt. Det er rigtigt. Jeg skal lige huske tilbage, hvordan det er Klonernes Angreb, altså episode 2, den lige startede filmen der, ikke? Og det er rigtigt. Hun flyver tilbage jo, og nu er hun så blevet senator i mellemtiden. De sidder kun i vist embede af gangen, kan man sige, som dronning der på Naboo. Senator, we're making our final approach towards Coruscant. Very good, Lieutenant. Godt så. De laver endelig en indflyvning til Coruscant. Vi klarede det. Krabum? Ikke helt. Så har ikke brugt ham. Ikke helt. Jeg er mit dollar. Oh nej. Jeg skulle ikke være kommet tilbage. Afstemningen er meget vigtig. Kom. Ja, det er rigtigt. Nå, jamen, vi skal så til... Og som sagt, som jeg sagde også i den tidligere video, vi skal simpelthen til senatsbygningen. Det er, jeg som sagt, jeg spiller spillet igennem. Jeg føler mig ansvarlig. Du gjorde din pligt, ligesom hun gjorde sin. Lad os nu tage en transporter til senatet. Det gør vi så. Det vil jeg i gang i. Ja, vi skal til senatsbygningen. Det er bare ikke længere lidt. Det er bare tilbage, der bag. Det er droiden. Okay, jamen det gør vi så. Og hvis jeg er helt afstrappet, så falder det helt sammen. Godt sådan, lad os prøve at tage her. Hey, hallo, fjern den lige. Hop. Ja, har hun på dreadlocks på dig? Okay, jeg kunne godt se sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvad havde hun dreadlocks på? Var det bare en... Hop. Nå, okay. Senator, vi har hørt om eksplosionen på landingsplatformen. Det er en stor lettelse at vide, at du er okay. Senator Amidala, ulykken på landingsplatformen. Forfærdeligt. Hold ligesom jo dig. Jeg tror, at Greve Dooku stod bag det. Greve Dooku var engang Jedi. Han kunne ikke snimøtte nogen. Master Jedi, må jeg foreslå, at senatoren bliver placeret under jeres beskyttelse, ikke deres beskyttelse. Måske nogen, du kender. Annie? Du godeste, du blev stor. Det er du også. Bliver smukkere, mener jeg. Okay, godt så. Vi er så Obi-Wan. Okay, hvad skal vi så? Vi skal eskortere Padme til sin bolig. Det gør vi så. Nu hvor alle har mødt hinanden, vil vi tillade os... Tak, Master Kenobi. Det er unødvendigt. Jeg har ikke brug for mere sikkerhed. Jeg har brug for svar. Jeg har brug for at vide, hvem der prøver nummer 1. Vi er her for at beskytte dem, senator. Ikke for at starte en efterforskning. Oh my god, det tager lang tid, mand.
We will find out who's trying to kill you, Padme. Kan vi ikke løbe? Vi kommer ikke til at overskride vores mandat med en unge Padawan-lærling. Jeg mener selvfølgelig, at formålet beskytter hende, mester. Måske vil jeres blotte tilladelse gøre, at mysteriet omkring denne trussel vil blive afstøvet. Nja, det ved vi ikke. Oh my god! Det tager lang tid, mand. Jeg ved, hvor langsom hun er. Oh my god! Er der langt endnu? Kæder mit og mit Padme-selskab, der er allerede min Padawan? Nej, selvfølgelig ikke, mester. Jeg mente ikke. Det er ikke langt. Der er ikke langt. Min lejlighed er lige herovre. Og det er blomster også. Hvor så? Kom med til at gøre det der. Så er vi her. Skal vi? Det skal vi da. Jeg ved ikke lige, hvad vi skal. Tak for at få mig sikkert hertil. Hvis I vil undskylde mig, så vil jeg trække mig tilbage. Det er bare i orden. Så kan vi jo lige samle nogle klodser sådan. Kan vi ikke det? Prøv at tjekke udsigten, mand. Wow. Åh, der er bare langt ned. Nå, vi skal videre. Hun ligger jo så sover jo der, ikke? Ja, ja. Der er vist Sam. Hun er også, hun er interesseret, ja. Hvis man har spillet det spil, der hedder Bounty Hunter, der var på PlayStation 2'eren i sin tid. Det var bare et ret fedt spil. Der blev man interesseret til hende, nemlig. Måske et alternativ måde at gøre det på at smadre Norm. Ja, bliv der. Ja, værsgo. Oh my god. Det gad jeg også godt kunne. Okay. Er det det? Måske vi kan prøve lige at skyde nogle af de her ting. Jeg skal jo undgå det der, tror jeg. Ja. Ah! Den ser bedre dag, tror jeg. Skal den vej? Hvad er det ikke? Ja, det skal vi. Watch out for that power coupling. Hvad er den? Den der. Ja, ja, ja. Au! Tak for dig, Sam. Wow. Ja. Nå nu. Ahead. They've gone in that tunnel. We almost have them. Er vi sendt til os? Ja, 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 ja. Kan du komme her, kan du? Hvorfor rammer jeg ikke der? Ja, ja, vi har det. Vi har det, vi har det, vi har det, vi har det. Ja, ja, han er stadig i live, siger han. Ja, det var han så ikke så meget længere der. Ja. Ah, den der. Hvad fik du klart? Åh, styrer du noget der. Hvem er så det dig? Det var en dossier, jeg ved af. Nå, det blev ramt, det var. Toxic dart. Giftig pil. Vi må dele os. Jeg skal til at sende Amidala tilbage til Naboo. Der er mere sikkert. Selvfølgelig, mester. Arfor, jeg tror, du kan hjælpe mig med noget. Nu fik du også stoppe for den. Og hvad vil vi blive? Sandt, jeg lader os. Det er ikke helt så svært med nogle af de her, kan man sige, ting. Okay.
Næsten ude for alle udfordringer. Hvor mange minikits fik vi egentlig? 1, 2, 2. 2 minikits. Det er okay. Karakter skibe. Anakin. Kun Anakin. Jeg ved godt, hvem den gamle ven han er. Nu skal vi prøve at se, hvor skal vi hen. Vi skal der. Hvad er han? Herovre, måske. Området her. Det er sådan lidt den nedre del af Coruscant, ikke? Det er sådan lidt nede i slumkvarterne. Og man havde jo ellers i tankerne, før Disney overtog lidt, kan man sige, hele, kan man sige, franchise af Star Wars, og købte af vores kære ven George Lucas, skulle der have lavet et spil, der hedder 1313. Det ville jeg så gerne have prøvet. Men lad os håbe, at der er nogen, der tager i hvert fald en lignende projekt op, så det kunne være rigtig, rigtig fedt nok. Lad os se her, mange dele. Nu må du ikke tage på hovedet. Jeg gør det så hurtigt, jeg kan. Det er Dex. Lad os se, hvad problemet er. Det er Dex, der er hans gamle ven. Jeg ved ikke, hvordan de vender. Du har fanget mig på et dårligt tidspunkt. Sikringen er gået på min bedste servitrice for Rwanda. Jeg kan ikke følge med alle de kunder. Kunne du hjælpe en gammel ven og servere nogle bestillinger til de rigtige bruger? Jeg er nødt til at reparere gamle Wanda. Så snart vi er færdige, er jeg din. Hvad siger du til det? Super! Du skal bare finde ud af, hvad det hver kunde har bestilt, og give dem den rigtige ret. Hvis en droid kan gøre det, kan en Jedi vel også. Og det vil jeg sige. Prøv at se her. Okay, bright green, can't miss it. Let's have a picture of it, isn't it, then? I don't know. Hvad er så godt? Better late than never. Bedre sent end aldrig. Åh, ja. Vil du være min restaurant, så jeg vil røve ud i butikken, dog? Nå. Det vil jo være hurtigere at flyve til Naboo, end at starte min egen nuna kyllingelår. Okay. Nuna kyllingelår, det er den der. Wow, lad mig komme til. Ja, han er bare sulten der. Nå, hvad var det, I så skal have? Nå, nytter min 6x6 lagkage. Jeg har ikke engang set et lag, siden jeg kom. Lagkage derovre. Den var den der. Værsgo. Sådan, mange tak. Hvad vil du have? Der er en stor Jawa Juice. Hvor er servitrisen blevet af? Her skal han en kop af Jawa Juice. You want a cup of Jawa juice? How about a cup of Jawa juice? Mm-hmm. My Jawa juice. Min Jawa juice, tak. Ja, også lidt. Og hvad skal du så have? Hvor er min Shouter Club sandwich? Min pakkomete udløber om 5 minutter. Han skal have en sandwich. Hvor er den der? Det ligner i hvert fald en sandwich. Flyt dig nu, din... Goddammit, der er for. Det ser lækkert ud. Var det så ikke det? Eller har vi lige en med? Okay, vi skal bare oversnakke på Jax. Fik alle deres bestilling? Great. Super! Jeg skylder dig en tjeneste. Og det gør Wanda også. Det tog en del knuffet, men jeg er glad for at kunne sige, at hun snart er tilbage som servitrice. Nå, hvad vil du gerne snakke om? Sæt dig ned, så er jeg der lige om lidt. Fortæl mig, hvad det her er. Det, du har her, er en Kamino Kyberdart. Kamino, det kender jeg ikke. Er det Republikken? Nej, det ligger uden for det ydre ringe. Det er Kaminoer og holder for sig selv. De laver kloner. Kloner? Nej, R4. Jeg kan ikke huske Kamino fra nogen af de almindelige kort. Lad os tage til arkivet. Ja. Ja, jeg må helst smutte dig. Nå, jamen så skal vi tilbage. I've never heard of Kamino either. Jeg har aldrig hørt om Kamino. Så de skal igennem Jedi-arkivet, for at de kan finde ud af noget mere. Jamen lad os så gøre det. Godt så. Nu er også her. Up, skal vi hernede. Og så skal vi hernede. Nå, vi skal tilbage til... ja, vi skal en tur til Jet...
skal vi til Federal Distrikt. Det skal vi så åbenbart. Vi skal til Federal Distrikt. Det er jo tak. Vi skal nok køre forsigtigt. Ja, jeg sagde jo, at vi nok skulle køre forsigtigt, ikke? Altså. Nyt besøget, ja, på distriktet, det skal vi nok. Åh, vi skal så finde ud af, hvordan vi kommer til Jedi rundt. Det skal vi så nok den her vej, eller hvad? Nej, vi skal følge pigene. Den vej. Jedi-templet. Jo, tak. Jeg håber ikke, at jeg bliver angrebet på mig undervejs og for noget. Nå, Jedi-templet. Sådan der. Ja. Yeah. Der er for, vi skal nok komme til. Ja, det er lidt stærkt. Så kommer vi jo indenfor. Okay. Undersøge planeten, kan man ikke tjene arkivet. Ja, det skal vi jo. Det er det, vi skulle jo. Nå, skal vi få det herhen. Tjene arkiverne. Okay, R4. Upload the data Dex gave us to the terminal. Jeg må lige hælde for at få det over. Og den der. Okay. Fortsætter vi lige historien her. Okay, ifølge Dex skulle Kamino være lige her, men der er et tomt rum. Misse en planet, mens der opøveren har. Hvor pynligt. Der er intet der. Tyngdekraftens silhuet er her stadig. Fint. Løb til tyngdekraftens centrum. Om din planet, du vil finde. Master Yoda. Who could empty information from the archives? That's impossible, isn't it? Yeah. Only a Jedi. Kun en Jedi kunne have stillet de filer. Men hvem og hvorfor? Svært at svare på. Militære på dette, vil jeg. Ja. Og som vi kan se her, kan vi se, vi har de her hovedpersoner her. Der er ham drengen derovre. Nok en yngling. Og så har vi selvfølgelig vores kære. Jeg kan ikke huske, hvad hun hedder, bogholderen. Hun er også meget vigtig, nemlig. Der har man mulighed for at kunne samle de her hologramklodser. Så der er muligheder for at kunne, man kan finde de her, få de her klodser. Men vi skal videre, og den her lille yngling har også mulighed for det. Godt så. Men vi skal egentlig videre, vi skal videre, vi skal videre, vi skal videre. Vi skal simpelthen til Kamino. Så vi skal have for med her. Ja, han kommer nok med. Han vil bare følge med. Han er bare vi kan bare hele tiden vente på ham. Nu går vi hen og bliver meget gamle. Og jeg som har fulgt lidt med nu her på kanalen her, som måske så videoen her i lørdags med Fortnite og de tre musketer. Jamen, måske her, hvis man har læst, kan man sige, det der står nede i beskrivelsen eller noget, så var der faktisk min første dag i lørdags. Så ja. Ja, nej, jeg ved ikke, om jeg lige skal på racebanen, men jeg skal have en snorlig læringsbane. Eller platform, hvad her. Der var det min fødselsdag. Og det var sådan en lille special. Jeg ved ikke, om en special, jeg havde lavet der som sådan, men i hvert fald optaget sådan, så det, jeg tænkte, vi skulle have i hvert fald gang i de tre musketer igen, hvor Darth Vader og min kære kone, KSN 1982, også er med. Så jeg håber, I nød det. I hvert fald, ellers så kan I som sagt gå ned og se det nede i Men med alle de videoer, der nu er der her på kanalen. Ja, okay. Jeg skal lige snakke med ham. Jeg skal lige se her, hvad har vi? Karaktererne. Vi har skibe. Har vi upgrades? Vi har upgrades. Hurtig bygning. Og ja, sounddetektor. Skibsforbedringer. Tiltræksten. Længere væk fra. Magneter. Okay. Så det vil sige, hvis vi nu køber den der. Kan vi købe den her også? Kan vi købe den her også? Kan vi faktisk godt. Og så skal jeg sådan bruge nogle. Okay.
Kan jeg købe den? Nej, jeg mangler simpelthen. Åh, jeg mangler. Okay. Nå, vi skal videre. Tobias, vi skal videre. Vi kan... Ja, ja, jeg skal nok snakke med dig senere. Vi skal videre. Vi skal til Camino. Det er bare kommet et sted, jo. Jeg stjæler en Starfighter her. Og vi ankommer nu til Camino. Keep your eyes peeled for our missing planet. Skal prøve at se her, vi har... Jamen, den er jo lige der, Kenobi. Så vi skal... Bare ned og lande. Okay. Vi tager en lidt lang indflyvning igen. Og der kan vi ikke styre den, eller hvad? Kan vi det? Nej, det kan vi ikke. Vi skal bare vente. Og der lander vi. Sådan der, ned på landingsplatformen. Tipoca City, på Camino. Og det er pænt meget regn med. Og normalt vil han have en kappe på her, okay. Prøv lige på at se her. Og se. Det ser faktisk meget cool ud. Meget godt lavet. Alligevel. Og der er de der væsener der. Vi prøver, hvis vi lige prøver at kigge på dem. Der har vi sådan en af de her Caminoer her. Jeg prøver at se, at de flyver rundt på dem der. Ja, det er ret cool. Nå, vi skal videre. Vi skal videre, vi skal videre, vi skal videre. Hvad er det her? Skal vi lige snakke med dig? Master Jedi, jeg har ventet dig. Velkommen. Efter alle disse år, hvor jeg begyndte, jeg troede, du ikke kom. Du har ventet mig? Selvfølgelig. Fortæl din mester, at hans ordre vil blive færdiggjort til tiden. 200.000 enheder er klar, med 1 million mere på vej. Jeg er sikker på, at han vil være ret stolt af den her, vi har bygget til ham. Den her? Ja, en klon her. Du må være spændt på at inspektere enheden selv. Kom venligst den vej. Da min mester først kontaktede dig om den her, fortalte han, hvad han var til. Ja, selvfølgelig gjorde han. Mester Sifo Dyas bestilte denne her til republikken. Undskyld, Mester Sifo Dyas. Men han blev dræbt for næsten 10 år siden. Og det er meget ked af at høre. Okay. Ja. Tag rundtur på Kemikus. Kom på hjem, det gør vi også. Men det går bare pænt langsomt. Kan vi speede op? Vi har lidt travlt. Meget imponerende. Jeg håber, du er tilfreds. Kloner kan tænke kreativt. Du vil se, at de er enormt overlegne i forhold til droids. Jeg er sikker på, at det ikke taler om dig, Arfor. Ja, der bliver han lidt... Disse kloner. Ja, hvor gamle er de? Ja, vi bruger vækstacceleration. Ellers vil det tage en helt livstid at gro en voksen klon. Ja, så. De er totalt lydige og tager imod enhver ordre uden spørgsmål. Vi modificerer deres genetiske struktur for at gøre dem mindre selvstændige end den oprindelige vært. Og hvem var den oprindelige vært? En dusørjæger kaldet Jango Fett. En dusørjæger? Jeg vil meget gerne møde denne Jango Fett. Og jeg vil arrangere det med glæde. Okay. Ja. Betyder så, at vi er på vej derhen, eller hvad sker der? Hallo? Udover hans betaling, som er anselig, krævede Fett kun ingenting. En uændret klon til ham selv. Mærkeligt, er det ikke? Uændret. En ren genetisk replikation. Intet pilleri i strukturen for at gøre den mere føjelig. Ingen vækstacceleration. Kan vi vide, om han taler om Boba Fett? Ja, hej med dig, der. Vi er bare ved at gå. Oh my god, mand, det tager lang tid. Helt ærlig. Lad os lige speede op på processen.
Det der er Jenkos værelse. Vil du gerne møde ham? Det vil jeg faktisk meget gerne. Jango, velkommen tilbage. Det der er Jedi Master Obi-Wan Kenobi. Han er kommet for at se til vores fremgang. Dine kloner er meget imponerende. Du må være meget stolt. Hvem hyrede dig til dette job? Jeg blev rekrutteret af en mand kaldt Tyrannus. Kan jeg godt lide den her? Jeg ser frem til at se dem i aktion. Tak for din tid, Jango. Altid en fornøjelse at møde en Jedi. Jeg har en stærk fornemmelse af, at denne du søger er snigmorderen, som vi søger. Ja, jeg tænker nok. Så må vi efter dem, da. Arh, det er Jango fedt. Hvis vores mistanke er korrekt, vil han gerne afsted hurtigt. Vi må hellere til nærmeste landingsplads. Jango fedt. Okay, det er vores første boss i den her. Ved du hvad? Eller måske vores eneste, jeg ved det ikke. Se, Jedi'erne! Bubba, kom ombord. Jeg tager mig af det her. Wow. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Wow. Det går sønlig og mok der. Skød han sin egen fighter. Fedt, du nu har for. Oh my god, har for. Jeg har ham. Ej, han slipper væk. Samme dog. Ja, altid godt med en svurper. Den sidder bedre fast. Vi må ikke lade dem komme for langt væk. Kom så. Så skal vi tilbage til vores landingsplatform. Ja, for... ja. Okay, vi skal skynde os tilbage. Vi skal skynde os og spørge Jango, han smutter væk. Uæh. Så... Kaminrum. Jeg skal lige ind i det stadigvæk. Ja, det er sådan der. Lidt pind ud af, som man siger. Godt så, vi skal se her. Oh my god. Er det der med kaminer? Der, okay. Følg efter Jango. Det gør vi så. En T-70 X-Wing. Nå. Nå, vi har været Slave One. Jeg ved ikke, om den ene hedder Slave One under Jango. Bare, jeg tror, vi bliver sporet. Ja, okay. Fast søn. Vi flyver ind i asteroidfeltet. Vi har et par overraskelser til ham. Ja. Seismic charges. Au. Vær klar. This is going to be a bumpy ride. Er det siger du ikke? He's around here somewhere. Åh, ja. Er vi en ud af mange, den der? Og så er vi... Jeg ved ikke, om jeg får mig en minikit ud af det der måske. 3 ud af 5. Ja, der var han. Hvad er der, Jango? Åh, det var en seismic charge, han lige fødte af der. Ja, tak. Seismic charge! Brace! Wow. Jeg fik vel lige undvide i tid, gør ikke det? Der var nummer 4. Hvor har vi så nummer 5 henne?
Jeg mener business med de der seismic charges. Der var den sidste. Minikit fik vi ud af det. Det. Den der. Wow, wow, wow. Det er tight space det her, mand. Og den anden der. Not make a habit of this, shall we? And then, and like it, then and there. Whoa, what a man. Django? Oh. Making my life more difficult than it needs to be. Yada, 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 yada. Whoa, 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 whoa. Ah, ha, ha, ha. Yada, Django, yada, Django, yada, Django. Kom ikke væk på mig. Hvordan? Det var det. Au. Hvad vil du nok sige? Eh? You can't shake me that easily, bounty hunter. Nej. Det er Obi-Wan, vi snakker om her. Der var han. This is a waste of my talent. Wow. Don't come any closer. Jeg er trying like... my patience. Ja, der, ja, der. Åh, det tager lang tid med ham her, mand. Ah, hvad så? Gemmer han sig nu igen, eller hvad? En bandit, mand. What are you hiding, Django? Who hired you? Ja, hvem hyrede dig? Hvad er det, gemmer? Django Fett. Aha! Jeg giver aldrig op. Hvordan? Hvordan, mand? Close one. Ja, jeg så lige den bevægelse der. Ja, ja. Snod lige rundt der. Hvad så? Ah! Tag ham, far! Tag ham! A4. Kast reservdelen over bord. Ja, snedig, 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 Jedis. Der er usædvanlig koncentration af federationsskibet derovre, A4. Ja, det må man sige. Det bliver også et langt afsnit, det her, tror jeg. Hvad så bliver det sådan stille og roligt? Nogle af dem bliver let længere. Og længere. Og længere. Nej. Og hvad for du kunne? Åh, oh, nej. Ja, min herre. Jeg antager, at vores planer skrider fremad som vindet. Naturligvis, med disse droider har Republikken og Jedi'en ikke en chance. Anakin, hjælp mig! Anakin! Mor, nej. Au. You had another nightmare. Nej. Jedi don't have nightmares. I saw my mother. Jedi har ikke bare han så sin mor. You can continue to protect me. Okay, ja, så kan han fortsætte med at... Nå. I haven't seen you this worked up before. Was there a lot of sand in your dream? Yes, a considerable amount, but that's not the point. You just need to get to Mos Espa. Det skal simpelthen til Mos Espa. Han vil gerne sikre sig, at hans mor har det godt. Okay, faktisk her.
der tror jeg faktisk, at jeg vil slutte den her episode af. Nu fik vi jo spillet en lille del, og så vil jeg selvfølgelig så hurtigt som muligt få lavet en næste episode, altså en anden del af Attack of the Clone, fordi jeg tror simpelthen, det bliver alt for lange, de her videoer. Skriv gerne ned i kommentarfeltet, hvis I synes om det. Smid et stort fedt like, og husk at trykke på abonner-knappen. Jamen, I ved, hvad I skal. Jeg behøver ikke engang sige det. I ved, hvad I skal jo. I er jo så sej. Hey! Jamen, jeg håber som sagt, I nyder det lige så meget, jeg gør. Jeg elsker som en Star Wars. Jeg elsker Lego. Det er fedt, det hele. Jamen altså, what's not to like over det her spil? Det er rigtig, rigtig fedt. Og vi fik også lige klaret en enkelt, som jeg jo sagde godt nok, jeg ikke ville klare de her hologramklodser. Men jeg kan se, jeg har lige brug for det, for at lige kunne forbedre lidt af nogle af tingene, fordi jeg vil faktisk gerne have den her magnetklods, du ved sådan, hvor de tiltrækker de her klodser lidt bedre, på en federe måde. Eller hurtigere i hvert fald. Det er der længere rækkevidde, ikke? Magnetklodser. Var det ikke det? Magnetklodser. Var det ikke det hed i den gamle Complete Saga? Det tror jeg nok, det hed. Ja. Jamen altså, med de ord, jeg kan kun sige, jamen, vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Og vi ses helt klart forhåbentlig i næste video. Det vil vi.